kortforsøg. Og Peter Jepsen, du må ellers selv forklare, hvorfor du er i Guinness-bogen. Ja, det er fordi, at jeg har holdt en frisbee snurrende på fingeren i 2 minutter og 18 sekunder. Hvorfor dog det? Ja, det har jeg gjort, fordi at jeg spiller frisbee og spiller frisbee i mange år. Og så er det en del af noget, som hedder frisbee freestyle, hvor man jonglerer med frisbeen. Ja, du må meget gerne vise, hvad du kan. Ja, det må du ikke under rekordforsøget, der skal du stå stille. Der står jeg nemlig stille. Fordi man kaster dem op på neglen, og så kan man så lave nogle forskellige små øvelser. Du gør lige det svært for dig selv. Det er flot. Det er flot. Stop. Men som sagt, så er det 2 af dem. Det er så længe, du har kunnet forløbig. 2 minutter og 18 sekunder, ja. Og nu skal du så prøve at holde den kørende endnu længere. Ja. Og for at holde øje med jer, så har vi dig, Henrik Ægidius, fra Guinness-bogen. Og der er også flere kontrollanter, men du har i hvert fald et ur, og du vil så holde øje med begge rekordforsøg. Det er vi enige om. Guinness fornyer sig hele tiden, så selvom de 2 lige er kommet i bogen, så er vi klar til at forsøge at kontrollere, om det kan gøres endnu hurtigere. Endnu bedre måske, det er godt. Og så er der lige en ting, inden vi går i gang, og det er, at du skal have en rigtig frisbee. Ja, den er for slidt, den der. Den er lidt for gammel. Ja, så den, skal jeg tage den? Ja. Så her får jeg en af Vika fra Dansk Frisbee Sportsunion. Ja, okay, godt. Og så skal jeg lige forklare, at rekordforsøget går i gang i begge afdelinger, også over i køkkenet, så snart frisbeen lander på din finger. Ja. Og så vil jeg sige, at nu må du godt gå i gang. Okay. Ja. Tak. Held og lykke. Nu! Og så er vi i gang her. Og Frank er i gang med at pille skindet af en kylling. Og Storm, og skal skære det der ud. Skal du skære det ud i små snitter? Korrekt. Ja. Skal vi lige se, hvordan det går hos Isabella, om der stadigvæk er gang i Ja, vi har en meget flot rotation her. Det ser ikke ud til at volde dig problemer, men du står mere stille nu. Der er meget fart på i starten. Der er god fart på. Ja, Vi håber på det. Det kræver ikke så meget energi lige nu. Og herover koncentration. Ja. Herover sker der også ting og sager. Det begynder i hvert fald at snore så småt her. Og så er der gang i pas på dine egne gulerødder også. Du står og hakker lidt i det, synes jeg. Sådan, og det skal du ellers have, det går hurtigt. Ja, og så op med det også, ja. Er der stadig gang i frisbeen over? Michael, det er ikke ordet. Der er mere end bare gang. Den roterer. Det går meget, meget hurtigt. Og der er dyb koncentration af spor hos Peter Jepsen. Og så er det broccolins tur. Nå, den tager vi direkte ind over panden, ja. Sådan, der er ikke så meget pjat der. Og så er det rødløget, som også skal have en tur. 1 minut er der gået cirka. Og det næste løg der, og så... Nå, jeg tror også, det skulle hakkes på den anden måde. Det skal det ikke. Nej, bare lige op med det. Godt, sådan. Og ja, der er i hvert fald... Herover vi fyr og flamme, så roligt sige. Hvordan går det med frisbeen? Ja, vi har en meget nedslidt fingernegl meget snart. For ikke at sige en øm finger, men det går fint forløbig. Ja, vi er jo så langt herover, så vi kan godt stå og skåle lidt. Ja, nå, ja, det gør vi jo ikke. Vi har jo ikke alkohol i arbejdstid. Jeg kan lige hjælpe mig en gang her. Nej, jeg tror, de marker gerne vil have, at du kommer over og hjælper en lille smule. Jeg skal også lige have tomaterne på, og vindruerne. Og hvad sker der så her? Ja. Der kommer noget brøndkast, det bliver smidt ned. Ja, du anretter det meget smukt, skal jeg love. Og så jordbærne. Og det du ved, det er desserten, du er i gang med her? Det er det, ja. Er der gang i frisbeen? Ja, men jeg begynder at finde ud af, at det er åbenbart nemt. Det ser meget nemt ud. Der er gået 2 minutter. Og herover er vi allerede ved at anrette desserten. Så er der en til 4. Der bliver ikke meget til den 4. Nej, der kommer det der. Det klarer vi lige. Det er ordentligt. Og hvordan går det her? Ja, jeg begynder at anrette så småt. Ja, det er jo ud på desserten. Ja. Og over i frisbeen har vi nu rekord.